Lol, det her er meget mere centralt end det før. Hvorfor så er det ikke her før? Hvor er bolden egentlig henne? Jeg kan ikke se, hvad der sker, men ja. Hvad var det for en tegn, ham vinde, når man viste det? Nej, ikke derfor. I kan ikke bare ligge stille. Hallo, Rasmus! Men der var faktisk en okay chance for, at han scorede for målmanden, så ikke rigtig op med på gangen. Ja, men han skulle bare ramme målet, det ville være ja, smart. Hvis han havde ramt, ja. Men andre hold har virkelig nogle store spillere. Lol, han gør det samme som Janus. Du har ham, Rasmus! Godt lavet! Åh, lækkert! Jo, men prøv at tage en rødskyld og ham. Ja! Det tror jeg. Nummer 1 sort. Åh, solen. No! Det var ikke lige det bedste, der kunne ske. Men i stedet for, at Christian siger, hvad fuck er det der, Freja, så skal han sige, kom så, Freja, du ja. Kan godt, fordi det er noget, du må tænke. Især fordi det ikke var sådan en fejl, hvor, altså det var ikke med vilje. Andre gange, det der var skyde igennem masse par gejer, der må man gerne sige det til mig. Ja! Det kan de ikke, det kan de ikke. Men Helge havde jo ikke nogen chance for at få bolden. Jo, jeg vil sige, de har altså haft nogle okay chancer. Ja, det har de. No. Hvem går ind? Der er 30 sekunder! Kom så fart på! 30 sekunder er altså fint. No! Kom så, Freja! Kom så! Du har den! Syv! Skud! Skud! Hvem skal være sådan en chok? Wow! Rasmus! Rasmus, op på gejen! Ja! Og med på gejen! Åh, jeg filmer ikke. Go! Ja, det sidste angreb, det var sådan lidt ligesom i DT, hvor de bare er lidt... Ja, det var fys. Kom så, han bare fart på! Nej, de fys. Hvor er alt? Nå, han er udskiftet. Det er Janus, det er Janus! Du har den, Janus! Kom så, Chris! Sådan! Der er bare gejfejl. Kom nu, Rasmus! Ro på ham! Godt! Lækkert!
og et fint. Jo. Dommerbordet er vist ikke så vågen. Nej, de har kun skåret. Jeg har ikke set noget andet. Lækkert, Jakob! Hvem var det til? Han tager folk ud. Hvordan kan han ligge der? Nej, ja. Så langt. Så langt væk var han heller ikke. Jo, men så kan man over på den anden dag. Ja. Nej. Det var langt væk. Se Helge! Ikke alligevel! Nej! Du skal slappe af, Magnus. Du må ikke råbe bandeord her. Jeg råber ikke bandeord. Jeg har ikke sagt noget. Du skal lige væk. Nej. Nej. Det er bare trist. Jeg vil sige, at nu har de ændret det til 2-0. Det tog lang tid. De spiller egentlig fint nok, men... Ja, det er bare... Ja, det skår bare ikke. Og så Chris! Ja, godt lavet. Kom nu, ro! Gør så! Ind med den! Ja! Har du spurgt dommeren? Ja, jeg har spurgt, ja. Spurgt du? Du flyver bare. Hvis vi får kort på grund af det, du der... Jeg har spurgt, jeg tager det. Har du? Ja. Ja, jeg er bare ikke, fordi jeg starter til det. Du har Helge! Wow, det var det sidste par gange fra en lille. Godt reddet! De trækker alt for meget. Lol, hvorfor? De har da ikke 50 minutter tilbage. Nej, 50 sekunder. Et angrebet har der været meget. Hvad fanden skal du så gøre? Ja, men den, det har den jo ikke. Eller det tror jeg ikke. Hvor er det til her nu? Nej, det kan vi godt stoppe det her. 20 sekunder! Ui. Der var ikke. Ja! Kom så! Hallo! Hallo, de er tavlige! Du er også dommer. Nej, se. Og så
Ja, det er jo ikke noget med dommeren at gøre. Nej, de kan sgu da godt dømme tidsstrejk, kan det ikke? Nej. Jo, det kan. De har shotklok.